Oh, hej Kima. Hvad så der? Hej, kan du fatte Kan du ikke sporten? lige gå amok eller lave noget content til kanalen? Folk forventer jo. Altså. Det er altså, det er dig, der kendt for at råbe det, ikke? Okay, men så læs snart. Hvorfor er du ikke i skole, du ved? Du skal jo passe din skole. Jeg er på Rogue Grind. På Wokan, du skal sgu lige CS. Det er en mindre detalje. Så hvorfor er du ikke i skole? Er det fordi, du er altså, er du, prøver du at gå fuldtid i Fortnite eller hvad? Ja. Ej nej, PP, ikke tab sulten i chatten. Det er klart. Hvad siger du, altså, hvorfor er du ikke i skole? Jeg går fuldtid våge, jo. Okay, så titlen hedder AG må gå ud af skolen for at blive professionel WoW-spiller. Kan du så fortælle lidt mere detaljer om, hvordan går det med de, hvad siger dine Jeg ramte level forældre? 21. Hvad siger? Mine forældre er meget stolte af, at jeg kom Er de ind. stolte over det? Ja, De de er mega stolte. supporter de beslutningen? Ja. Se, seriøst? Seriøst? Seriøst. Er det noget, du kan anbefale til andre, På mit hjem. ligesom? Du kan godt anbefale, Jeg at gå kan anbefale, at jeg går professionel. fuldtid Panda Warrior. Hvorfor går du så ikke fuld CS? Jeg Hvorfor kan går du ikke så være ikke en panda. fuld CS? Hvis du rammer Astralis, tror dine forældre, du er okay glad. Ja, men det gør jeg selvfølgelig ikke. Jeg skal ligesom være god, ikke? Men er du ikke god til CS? Jo, men jeg er ikke så god. Hvor god er du til CS? Jeg ved ikke, jeg var den højeste rank engang. Højeste rang i verden? Altså, Ja, der er hvor anden rang. god vil du sige, du er der? Er du sådan top 20 i Danmark i CS, eller? Er du bedre end sådan nogle streamers, sådan nogle fixie og sådan noget? Er du bedre end fixie? Er Jeg er bedre end doktor. du bedre end doktoren? Han er sgu, han er ikke god. Han er god til at råbe i hvert fald, han går mok nemt tit. Hvorfor? Fordi han er dårlig. Så er det teammates skyld jo. Ja, det er klart, Nå. Okay. Fint. Så det er lækkert. Det er godt at se, at du rammer toppen. Fint. Men du går fuldtid i... og hvis du, det kan godt, at du skifter spil fra WoW til et andet. Det kan godt, at du går over i CS, ikke? Eller et eller andet. Fortnite. Men du skal ikke streame. Du skal ikke, altså, når du streamer, så kan du bare være lige så dårlig som mig og tjene nogle skrejs på det jo. Altså, jeg har for eksempel råd til at tage på Burger King hver dag, for eksempel, fordi jeg streamer jo. Til bøffen hver dag. Ja, hver dag. Det er jo top. Ja, kunne du så ikke finde på ligesom at køre den vej? Prøv at se Eller... deres det klip af dokker. Nej, jeg skal ikke se klip nu. Vi skal lige, snakke. Prøv mig. Det er fucking giga. Nej, jeg kan ikke se klip lige nu. Hvad siger du? Men fortæl, lad os lige få noget baggrundsinformation. Hvorfor var det, du valgte at gå ud af skolen for at køre fuldtid på? Fordi der så der panda i WoW. Men kan du ikke lige være seriøs i to år? Altså, kan du ikke lige være seriøs? Hvorfor er du... Altså, er du god ud af skolen, eller? Men jeg vil gå ud af skolen lige. Men altså sådan, skal du... Hvordan sådan er du været i skolen? En måned. En måned? Og hvad er det grunden er? Du gider bare ikke. Og de forældre, de er ligeglade. Nej, det er det ikke. Jeg tænker, det er meget relevant, fordi jeg tænker, der er andre, jeg tænker, der er andre derude, men skulle også skoletrætte. Der er sikkert også andre derude. Hvad er dit råd til andre, der er skoletrætte? Bare spil WoW. Panda Warrior. Det synes jeg er meget godt. Okay, men altså, jeg kunne ikke, altså, hvis min datter, hun gik ud af skolen, hvis hun ville gå ud af skolen, så ville jeg ikke synes, det var optimalt, og så ville jeg jo sørge for, at hun kom tilbage i skolen. Det vil jeg jo sørge for. Men okay, du går ud af skolen. Det må være, altså, det er en dårlig idé. Altså, mit råd til folk, der sidder derude og sender videoer, det er ikke gå ud af skolen, gutter. Du kan jo stadig godt spille computer, samtidig med at du laver lidt i lektion. Så du får bare dagen til at gå med Ja, men så fuld kan jeg jo brain. sove til klokken 2, vel? Så du sover til klokken 2 hver dag? Du skal ikke sove til klokken 2 i dag. Muligheden er der. Okay, fint Man kan nok. heller ikke gå på Burger King, mens man er i skole.
Birking? Nej, det kan man ikke. Nej, okay. Det kan man sgu da godt. I frikvarteret. Har du ikke sådan, er ikke sådan en spisepause? Jo. Frikvarteret. Altså, da stinker jeg ikke i forskue. Der var vi tit ude og købe pizza og panini, og så skulle vi ud og købe kanel. Hvad hedder sådan noget kanel? Kanelgifle. Nej, ikke gifle, det var sådan noget kanelbrød. Ja, det var kanelbrød. Kan man det? Kanelkiks. Nej, nej, kanelbrød, det var sådan nogle store nogle. Så jeg købte kanelbrød. Kanelbrød, ja, vi købte kanelbrød og Mathilde kakao, og så hyggede vi med det. Måske derfor har jeg blevet sådan lidt overvægtig. Men ja. Jeg skulle have ramt top. På topform. Har jeg synes det? Synes du, jeg er i topform? Du er bedre form end Mongo. Men Mongo TV, han er ikke så god form. Men... Jeg vil sige. Okay. Jeg synes da, ja. Jeg kan godt lide Mongo TV. Jeg synes, han er... Jeg synes, han er rimelig, han er rimelig mongrætter på toppen. Har du også købt et lager ligesom ham? Nej, det... Jeg tror ikke, jeg har købt lige så stort. Har du købt et lager? Nej, jeg har ikke købt noget lager. Jo, sådan et okay lager. Du har ikke købt et lager, men du har et okay lager. Altså, jeg tror ikke, jeg har sådan 500, måske jeg har sådan 200 eller sådan noget. Har du 200 toiletpapir, så har du også købt et lager, hvis du ikke købt. Nej, fordi du kan da købe... du kan da købe, altså, ligesom da jeg købte 300 liter vand, jo. Så har du da også et lager af vand. Okay, så hvad skal du da, hvor er det vist med ham der? Sådan der. Nej, man kan ikke bare snakke med om Discord-grutter, fordi der er mange, der gerne vil snakke med mig, ikke? Og så vil de bare komme ind og svine. Det der svine-content der, det prøver vi at ligesom... prøver ligesom at stoppe. Og så prøver at køre ind for et god content. Fordi den kan glade og gode stil, ikke? Så det er sådan, at vi kan ikke rigtig have det der dårlige stil-chatten. Det er virkelig noget om... Det er virkelig kedeligt med dårlige stil. Men altså... Eller ikke streameren, streameren. Men altså, chatten skal jo også ligesom komme videre. Alle skal være positive og ligesom komme videre i livet, ikke? Tænker jeg, altså, man skal ligesom... Eller ligesom, hvis man har lavet en fejl, så skal man sige, okay, nu skal vi videre herfra. Det er faktisk meget relevant spørgsmål. Der er en chatten, der skriver, hvorfor banner du altid for unban igen? Men det er fordi, at drømmen er jo på streamen, at meget, meget få skal have band. Så lidt som muligt skal have band, for eksempel, ikke? Planen er selvfølgelig, at så lidt som muligt skal have band. Når jeg unbander, så er det for at give folk en ny chance. Hvis streamen skal vokse, så er det jo også en måde for streamen at vokse på at have flere viewers. Planen er jo, at ingen skal have band, jo. Vel? Ligesom... nogle gange så har jeg haft dårlig stemme med nogen, men nu prøver jeg så at køre god stemme, i hvert fald neutral stemning med forskellige andre, der streamer, du ved, ikke? Nu nævner vi ikke nogen navn, der sidder for i chatten. Vi skal ikke nævne de videoer, hvis de ikke er løst, vel? Så prøver man at sige, okay, så kan godt være, at vi ikke er de bedste venner, men man kan godt lige hoste og køre god stemning, ikke? I stedet for, vi ved, at man bliver med at være sur over et eller andet dumt, ikke? Så kan man ligesom prøve at køre god stemning. Og planen er selvfølgelig, planen er at få en positiv stream, for eksempel. Ikke ligesom en Ella, for eksempel, vel? Det bliver min stream aldrig lige så positiv og lækker, men man kan da prøve at se, at man kan få bedre stemning, ikke? Stream ligesom den retarderede bæver. Nej, det kan ikke sige sådan noget, du snakker ordentligt, jo. New guy har en lækker stream, det er klart. Ja, selvfølgelig har han det, men han er også en positiv mand, jo. Ikke? Nu kommer han ind i videoen alligevel, jo. Fuck. Han er lækkerhed. Selvfølgelig har han det, men igen, jeg prøver at se, om jeg kan køre det bedre stemning, derfor så... Der er selvfølgelig nogen, som ikke kan få en mand, som er helt vildt. Den venter vi lige med, ikke? Altså, alle, som ikke får en hækbesked i chatten hver 30 sekund, har en bedre stream end mig. Også selvom de måske tjener færre penge. Jeg vil gerne bytte min stream ud med en stream, som har mindre viewers og mindre penge, hvis jeg kunne få bedre stemning. Skal jeg bytte stream så?
Nej. Der er aldrig nogen, der skal have kommet til min fri. Hvad så Clint? Ja, men altså alle skulle... Det er jo kun band, fordi jeg var i et dårligt moment, jo. Ikke? Ikke, altså, planen er jo en god stemning. Jeg vil gerne bytte alt for en god stemning. Jeg vil gerne betale mange penge for en god stemning. Altså, det vil jeg gerne. Nej. Så det arbejder vi på, og vi har nogle... Forhåbentlig har vi nogle mods i chatten, som er gode til at fjerne al dårlighed i chatten, ikke mods? Hvorfor er jeg ikke mods? Det er fordi, du ikke har lavet en 10.000 kalorier challenge på Burger King endnu. Det har jeg da. Har du det? Okay, men så send lige videoen ned i kommentarsporet her, så kan vi se, ser vi den. Men jeg kunne godt overveje at lave sådan en McDonald's eller Burger King. Køb alle burgerne og så æde eller noget. Fuck, det smager godt, man. Shit. Fuck, jeg elsker bare at æde. Er der andre i chatten? Er der andre i chatten, der godt kan lide at spise? Så lige i chatten, hvis du godt kan lide at grovede. Det er så lækkert. Kæft, hvor hader det her sted. Bare æde, du ved, bare æde. Bare sådan, du ved, en sommerdag, der tog du fanges i kæften. Og så lige bare spise. Alt MACD, så du siger, giver MACD bedre views end en Burger King? Laver du formiddel, eller hvad de siger du? Altså, laver du formiddel, så de hver dag, eller hvad? Okay. Kontroversielt. Kan han få 10 minutter ham der chatten, kunne da godt. Jeg har brug for mig, altså. Hvorfor laver du ikke formiddel på alle videoer? Altså, hvorfor går det der? Nå, men vi skal til at runde af med A-gamer. Nej, jeg kan ikke lige sådan noget hurtigt spise, det vil jeg ikke. Jeg vil ikke... jeg vil ikke hurtigt spise, det er jeg glad for, det synes jeg er lort. Men bare spise, du ved. Jamen, det er ikke noget med... det er ikke noget med, hvad hedder det... Altså, vi kan godt lave nogle spisevideoer, men det skal ikke være sådan sindssygt usundt sådan noget med spiser 50 bøger og brækker mig, du ved, eller et eller andet. Lige foreslå 10.000 kalorier challenge på Burger King. Jo, men så er det sådan over hele dagen. Og men det skal ikke være sådan give, altså 10.000 kalorier, det er jo ikke så usundt igen, hvis man rammer to. Hvad så der? Nej, altså, det er rimelig usundt. Er det det? Nej, jeg synes altså 10.000 kalorier, kom hvem man er jo, for dig vil det være skidt, men for mig, ja, altså. Standard. Men altså, som sagt, sidste ord med A-gamer. Hvad er konklusionen, inden vi siger farvel og tak? Den er sæt dig på den. Konklusionen er sæt dig på den. Så I må sætte jer på den, gutter. Sæt dig på den. Forfærdelig, bror mand.